Jeg blev fyret eller fritstillet, og så havde det bare sådan, okay, fuck, jeg har haft alt for travlt. Måske så kan jeg arbejde selvstændigt, samtidig med jeg havde det sådan, det kan jeg jo ikke, for jeg kender ingen folk her efterhånden. Jeg er jo lige flyttet tilbage fra Oslo. Og så tror jeg bare, jeg tror faktisk, at det var på en måde, fordi at jeg kunne mærke, at nu bliver jeg lige nødt til at tage mig selv og mit liv seriøst. Fordi at hvis jeg finder et nyt arbejde, så kommer jeg bare ind i den samme mølle, hvor jeg bare halser rundt og egentlig ikke har det mega godt, selvom jeg elskede at arbejde der, jeg elskede kollegerne, der var ligesom mega god energi, jeg havde det jo på en måde godt, men mit liv hænger jo bare ikke helt sammen. Det er sådan klassisk, det er jo det, alle, især mine veninder, siger. Så det var ligesom sådan, nu gør jeg det her, men det føles jo sådan, jeg vidste jo ikke rigtig, hvad jeg gik ind til. Jeg vil jo virkelig opfordre de fleste, især dem, rigtig mange af dem, jeg kender, til at prøve at blive selvstændig. Fordi det, som jeg jo fandt ud af, det er jo, hvis det er, det ikke er noget for dig, så kan du jo altid gå tilbage. Det er jo virkelig ikke farligt. Og det er virkelig fedt at prøve at arbejde kun for sig selv. Og det, der har været en kæmpe hjælp for mig, det er jo, at jeg har sørget for, at jeg arbejder sammen med nogle af de mennesker, jeg allerbedst kan lide. Jeg kan selv bestemme, hvordan jeg vil løse en opgave. Og jeg kan selv bestemme, hvad jeg kommer med, og hvad det er for et, hvad skal man sige, nærmest, altså et brand, som jeg kommer med, og hvad det er, jeg vil repræsentere, og hvad det er, jeg vil have, folk skal opleve, når de arbejder med mig. Og så selvfølgelig, at det er så fleksibelt, og at jeg for eksempel kan arbejde hjemme, eller jeg kan tage rundt og arbejde med mine bedste venner, som også er selvstændige. Jeg ved faktisk ikke, hvad der skal ske, og jeg tror, at det er faktisk noget af det fede ved at være selvstændig, det er, at jeg har ikke en forkromet plan, men jeg har det mega sjovt. Og jeg synes virkelig, at jeg møder nogle spændende mennesker, og jeg arbejder sammen med nogle virkelig dejlige mennesker. Og jeg har bare lyst til, at det skal blive ved, og jeg vil også rigtig gerne have, at vi bliver flere på et tidspunkt. Men indtil videre, så har jeg faktisk ingen bekymringer, og tænker, at det bliver bare bedre.